Hej alle sammen, og Hej. velkommen til en ny serie, som jeg laver her på Mirex Semming. Og som du måske kan høre, så var det lige en anden, som sagde hej. Det er mig. Det er Rikke. Vi starter en ny serie herinde, som vi ikke rigtig lige ved, hvad vi kalder endnu. Men det er i hvert fald en serie, hvor at vi spiller på en husholdning sammen. Ja. Og det er så meget sjovt. Vi har altid gerne vil lave det, sådan, fordi vi elsker at spille selv sammen. Det har vi gjort siden som to. Ja. Du er også en fan af Sims. Ja. Jeg kan huske nogle gange i sådan en sommerferie, sådan, så kunne vi virkelig bare bruge hele ugen eller sådan noget, for at spille Sims. Det er helt hele ugen. Hele ugen. Nå, men vi laver en ny familie. Vi skal trykke et nyt spil heroppe. Nå, jeg er ikke så kendt den fra Sims 4, fordi jeg har ikke en computer, der kan trække det, så jeg var måske ikke lige så kendt det, som Mia. Wow. Så kan du blive der i hvert fald, den her serie. Ja, så laver vi håber lidt, at lyden fungerer fint. Vi har mit headset imellem vores skuldre, fordi jeg er ikke sådan en fan til mikrofon. Så vi ønsker lidt for, hvis lyden ikke er sådan quality, top quality. Må vi sidde og strikke cola og sådan noget, så hvis det sådan slubrer lidt en gang imellem, så er det bare derfor. Slubrer lidt. Men vi vil gerne lave en husholdning for det, men vi vil ikke lave sådan et kæreste bare. Nej, vi snakker om, at det skulle være en dreng og en pige, som bor sammen, altså sådan bofæller, men ikke kærester. Ja, så jeg tænker, at vi starter med at lave... hvad skal vi lave? En ung voksen. Ja. Skal du have pige eller en dreng? Vi starter med at lave en dreng. Ja, han er okay. Undskyld, jeg snøfter, sådan jeg er på pæller. Det kan jo. Okay. Hvordan... Nå, jo, det er fordi, jeg tror på, om det er lang tid, den anden til mig. Okay, vi starter med... Han skal med... være lækker. Jeg finder lige hans briller. Du skal bare sige til, hvis der er et eller andet, der skal gøre rigtigt, fordi jeg sidder med telefonen. Der er hård hans øjne. Hvad hedder det? Telefonen, det hedder en mus. Musen! Hvad? Kan man ikke godt ændre, ikke så ikke hans... Kan man fjerne hår, hans ansigt? Vi gider bare... Fjerne hans ansigt, what the fuck? Okay, vi går lige ind, og han ser meget sådan... Han er meget sådan slim i ansigtet. Jeg skal bare have hans ansigt. Skal du have hans ansigt? Skal bare sådan ændre hans ansigt? Du skal bare trykke noget. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg snakker. Det er nogle brows, der bliver noget. Det er også mærkeligt, at de ikke har noget hår, så jeg skal nok. Og det er mega sjovt, man kan gøre sådan. Er den ikke fin nok, den der? Så, ej, den så kan man gå ind og gøre sådan her. Men man kan trække det. Træk ansigtet. Er det her ansigt, vi er pænt med? Jamen. Det er jo, altså vi skal jo ændre på det. Ja. Det er grimt. Ja, det er grimt. Det er sådan... Også mig og Rikke, når vi sådan sidder og lavede sådan simmer sammen, så elsker vi sådan at lave nogle grimme simmer. Så grimme de overhovedet kunne blive. Det kunne virkelig sjovt at lave sådan en afsnit, hvor vi lavede sådan en grimme simmer. Nå. Ellers den der... Ej, han er virkelig pæn. Ja. Ej, det lyder mærkeligt at sende simmer pæn. Ej, hans hoved er alt for stor. Eller var det andet bare lille? Jeg tror, fordi han ikke har noget hår. Kan du ikke give ham noget hår bare, eller for det ser så mærkeligt? Det er fint nok, det er ansigt, bare sådan som udgangspunkt. Kan du købe det? Købe det? Den er ved siden af. Nej, det ved jeg, fået med arbejdstid. Nå. Det er bare ikke pænt. Det er sådan grimt. Ej, den er sådan. Skal jeg ikke have det? Jo, det synes jeg. Det er så pænt. Cute. Okay. Skal vi ændre på hans ansigt sådan? Måske skal vi gøre noget med øjnene? Giv ham lidt større læber eller sådan noget. Som han tager lydigt herinde. Større læber. Øj, chok. Rolig. Den der, du har naboer. Han har lavet Kylie Jenner lip challenge. Ej, det er grimt. Det er det da ikke. Det er det da, han skal da ikke have sådan nogle... Det kan han da ikke gøre for. Han keder af det. Bare sådan, altid smiler, han kan bare ikke gøre ved det. Er det pænt nok, er han sådan? Jeg synes, det er pænt. Han ligner sådan en rigtig irriterende pæn person. Og sådan en, der bare har alle ansigtstræk i orden, og så må bare sådan gå væk. Jeg tror ikke, vi holder lidt med det. Er det sådan her? I'm so rich. Det er fint nok. Jeg ved ikke, jeg synes ikke, der er meget, der behøver sådan ændre på ham. Skal lige gøre hans cheaper. Hvor han er bare... Og hvad hedder det, vi vil gerne sådan bruge lidt arbejdstid, så vi tænker i hvert fald en af dem skal være videnskabsmand, fordi det har jeg ikke prøvet. Ja, det kan han måske være. Ja, og så tænker jeg måske, at vi skal prøve noget med fotografifærdigheden. Der er i hvert fald noget med, at man kan gøre noget, at I kan sætte billeder og sådan noget. Det kunne være sjovt for det. Okay, bare lige for sådan at teste lidt ud sådan, for at I kan sådan se alle de ting, som arbejdstid kan. Ja.
Okay. Så kan jeg også se det. Jeg har ikke prøvet det. Altså, er det virkelig sådan, skal ændre? Ej, skal han ikke have sådan en lille ring i øret? Han skal være lidt sådan lidt en douchebag. Sådan lidt en... Douchebag. Douchebag. Den er fin, Mia. Vi kommer jo ikke til at være så tæt på ham. Det gør vi da. Nej, men vi kommer ikke til at zoome helt ind. Okay, hvis vi kommer til at... hvis vi kommer til at være på, så... For det bliver sjovt bare at gøre mega lækker. Så... Fuck, det ser voldsomt ud. Ej. Så flyver han sgu væk. Klar det. Ej, det er bare sådan på sådan her. Nu flyver jeg sgu væk. Er det ikke fint nok sådan der? Dumbo. Ja. Han sagde, jeg gør nok også spidsigt. Ja, det er okay. Vi vil hellere finde noget tøj. Okay, så går vi videre til håret, det har vi valgt. Så har vi måske lidt skæg. Lige sådan fem skæg. Lige sådan en lille... Ej, det er klart. Og sådan lidt klat, han lige har lige sådan på. Lille... Han blev lige 20 år ældre. Ja. Hans hane er vildt. Ej, det skal være sådan noget pedoskæg. Pedoskæg? Nej, ikke det der, det er ikke pedoskæg. Prøv at rulle ned. Den der. Nej, den der. Ej, det er klamt. Buongiorno. Det her, det synes jeg er vildt. Ja, men den ligner bare Zac Efron lidt der. Åh, oh, nej, det kan man ikke. Der er også den her. Ej, den ligner, ligner Gustav. Gustav, ja. Ej, fuck, jeg ligner Gustav. Også med håret, når han ikke har... Ej, det kan nok Gustav. Gustavo. Ej, ej, han skal ikke hedde Gustav. Nej, skal det er en dårlig idé. Kan du ikke fjerne det? Det er en dårlig idé. Jeg skal lige tage billeder og sende det til Gustav. Ja. På Instagram eller sådan noget. Hov. Jeg lader det på Sims. Hov. Så kom du selv for mig. Ikke, hun tager vand. Fjern det der fra hans kinder. Nå. Kinderne. Jeg sender det til os. Kan man ikke sende sådan noget? Har du en på Snapchat? Nej, sgu da ikke Snapchat. Ej, det er bare sådan... Det er bare så utroligt, hvordan en skæg kan ændre en person. Ja, for at gå op på den. Ansigt ser godt nok firkantet. Kan man ændre farven på skægget? Måske lidt lilla? Ja, pink. Sådan lidt. Det ligner sådan en gnome. Gnome hedder det godt nu. Okay, vi skal til at finde noget. Okay, jeg synes, han kan godt få... Skal han bare have det her? Ja, det er pænt, det der. Ja. Så ligner han heller ikke Gustav. Okay, skal han have hat på eller noget? Star Wars. Er det godt, at han er Luke Skywalker? Jo, det er det. Sådan en her. Okay. Ej, hvor fint. Nå, okay. Han skal ikke have nogen hat på. Nej, jeg synes ikke, han skal have nogen hat på. Måske de der stjernebriller. Ej, det ser altså, han ligner som pirat. Nå, jeg tror kun, du var i det ene her. Nå, jeg tror ikke, du skal der ikke have briller på? Ej, nej, det synes jeg ikke. Hvem helst? Nej, det synes jeg, vi vælger, når det er, vi har et eller andet tøj på. Ja. Han skal i hvert fald... Jeg ved ikke, jeg skulle ikke huske, hvad fanden man giver dem til. Kan han ikke bare have det på en arm, måske? Jamen, så er det sådan, du vælger, hvilken en slags. Den der måske bare sådan en overarms... Hvor er den henne, han har på den der? Jeg synes faktisk, den er meget fin, ja. Altså den her. Jamen, den er også fin. Eller skal du have den her? Nej, ikke den. Jeg synes først, den er pæn. Ja, det synes jeg også. Eller, jeg ved ikke, om jeg vil sige, den er pæn, men det passer til ham. Ja. Så skal han have t-shirts på. Måske It's on US. Ej. Vi kan godt lave sådan to sæt til ham. Så kan du bare have, så giver han bare sådan en lille. Nå. Ej, hvad for en farve skal han være i? Hvid? Måske sort og hvid. Ej, den er også pænt rød. Så er det rød? Ja, må jeg lige gøre sådan noget? Ja. Der er også forskellige andre farver, der lige vil sige, vi skal lære med. Hvad med sådan en tanktop? Er det ikke altid sommer? Det ved jeg ikke, det var sådan en normalt tøj. Er det den? Der er jo ikke regn eller sådan noget. Den er også flot, den der. Ja, den sidder bare sådan lidt på maven. En lille, han gravid over i højre. Men sådan er det med Sims tøj. Det er altså sådan, ja, det er sådan, at det er ret deformet. Den anden passer faktisk bedre. Det synes jeg også. Bukser. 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 Er det ikke fra en eller anden film? Nå, er det fra den der Garfield? Ja. Der kommer sådan bukser. Bukser? Hvad er det? Ej, tror, at... Bare sorte bukser eller sådan noget. Ja, det er svært at finde sådan nogle. Men der er sort... Du kan vælge det sorte. Jamen, jeg synes bare, det ligner sådan en joggingbukser, gør det det? Det ved jeg ikke. De sorte. Det er fint. Er de altså grimme? Er de grimme? Jo. Hvis du synes... Jeg skal ikke have sådan noget der.
Ser så snart, når vi hvem er det der shorts? Det her? Ja. Ej, oh my god. Det var en joke. Den her. Kørste, dem er på. Det er fint. Ja. Jeg synes bare, det skal være sort. Sorte. Sko. Okay, og så tror jeg, vi så sådan har nogle sokker på, hvis de skal være rigtig gode. Det var sådan nogle fine skoene på. Jamen, hvad med de sorte ved siden af, de røde? Dem her. Yes, det synes jeg er pænt. Så tager vi dem. Skal vi lave et sæt til? Det kan man ikke få sådan. Ja. Det synes jeg, den er så grimt, virkelig. Hip hop. Hvad er det? Ej, okay, jeg tænkte lige, at han var nøgen dag. Ej, det er faktisk bare sådan, at han bare lige... Ej, det er mærkeligt. Hvorfor er der sådan et hul der? Det kommer jo ikke, det er det, ikke? Der er lige hul til numsen. Det er mærkeligt, at det er sådan med i, altså startpakken. Se, det er sådan en sådan lompetik. Wow, cute. Det er sådan en... hvad hedder sådan noget? Detektiv. Jeg ved sgu ikke lige, hvad vi skal glemme på. Ah! Lød han nøgen. Ej, han har bare... Den er altså rigtig sådan en drenge. En babykrop. Åh, oh, jo, kroppen. Jeg ved slet ikke, hvad det gør. Noget ved. Fuld op af det hele. Oh my god. Jeg troede, det var sådan. Hold, det er grimt. Ja, det er for meget. Jeg synes virkelig ikke, det er pænt, at drenge er sådan overmuskuløse. Nej. Og hans stemme, det var sådan. Hans skulder blev bare lige sådan 2 meter. Den kan du også gå bredere. Fjern det. Nej, det var fuld. Han går forbi for sig. Sådan der måske. Ja. Jeg synes nemt, man kan komme til at få det til at se sådan helt mærkeligt ud i Sims. Hvad med den der måske? Den der trøje? Nå, men jeg tænker sådan tøjet, eller hvad hedder det? Krop, er det fint nok? Ja, ja, det er så fint ud. Bare en anden farve. Han er meget fuld. Ej, han har virkelig mærkelig skulder. Det skal bare være sådan helt ind til. En tak med ud. Der. Ja. Ej, der er virkelig noget fint tøj til drengene, for det er ellers okay. Ej, den her. Nej. Jeg synes, vi tager den der. Ja. Og så de samme bukser, ja. Synes jeg. En black. Sådan der. En sko. Og... Der kommer måske til sådan nogle... Så sko. Om de røde der. Jeg tror, det er ikke sådan lidt for... Eller sådan nogle støvler, det er populært. Der er sådan noget der. Ja. Eller så sådan noget som det her måske, jo rød. Eller er det sådan lidt for... Det er sådan lidt for... Der er også Converse. Det er Converse. Ej, det er bare... De der støvler. Ja, Johan Baum. Bare den. Prøv at tage den af sandfarvet. Ej, det er mærkeligt, den har bare taget. Fint. Han ser sådan lidt nature-agtig sådan. Det er som om han er god en søn. Ej, det er faktisk pænt, det der. Og forresten, det ved du ikke, men man kan kun have udvalgt det sæt. Nej, det de har bare ikke ændret det i lang tid. Nå. Elever, der kan faktisk godt være det her. Nu har det, hvor der er kommet noget arbejdstid, tror jeg. Ellers er det faktisk det samme. Så går de ind sådan en gang om året, tror jeg, eller sådan noget. Og så går de ind og laver sådan nogle udvalgte sæt, som er sådan hurtigt. Jeg kan godt lide det der tøj. Sådan. Ja, jeg kan godt lide bukser, men jeg kan ikke lide farven til lige. Ej, jeg synes, pink er fint. Jo, og så sort skal ikke være de bukser der. Nej, så sort. Prøv at gøre dem sort. Fordi det er sådan nogle... Det skal være kortet, det er så sejt. Synes du virkelig det? Jamen, han ligner sådan en hipster, ikke det? Ej, ser det ikke noller ud? Noller? Noller. Ej, det ser dumt ud, gør det ikke det? Du vil lov til at sætte blusen, så tager jeg den. Tager jeg blusen. Er det fint nok? Jo, jo, det er okay. Okay, så tager du... Sorte sko. Skal det bare være de her spidse sko, eller ja. Er det der på forvejen? Yes. Og har vi glemt at give ham noget halskæde eller hvad skal han have det? Nej, det synes jeg ikke. Sikker? Ja. Kan han ikke den der? Nej. Ej, det er sikkert. Ej, det er også den der. Det ligger bare sådan. Den der? Ej, jeg synes faktisk, det er pænt i forhold til Sims 3. Ja, det er fint. Det, er meget... det svæver kun centimeter fra hans krop. Okay. Men i Sims 3, det var sådan, så der med sådan malet ind på huden. Ja, det var sådan, ja. Okay. Men det kan man jo også få, så måske var det rimelig nice. Ja, det var derfor. Okay, det her er sportstøj. Jeg tænker, han måske... Jeg ved ikke, om han sådan... Stræben skal være sport, men han skal nok have et eller andet... I det her, der skal være sport, synes det jo. Men også sådan, han skal være rimelig klog i det. Så han skal være det der forsker, ja. Videnskabsmand.
Okay, sportstøj, skal det ikke bare være den, han er på nu faktisk? Jo, jeg synes, det er fint. Eller også den her? Jo, men jeg plejer ikke rigtig at gå så meget op i det der, fordi... Nej. Så meget særligt her. Så tager vi lige nogle bukser, vi tager bare den her i mørkeblå, og så tager vi den her i... Nej, det er det der. Jeg vil have det der. Blå, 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 blå. Ligner natøj. Jeg vil have det. Altså, jeg skal... Nå, vil du stille husen nu? Nej. Ja, så vil jeg gøre det, når vi skal... Ej, det gider jeg ikke, for det tager for lang tid, så kommer jeg til... Okay, sko, eller hvad hedder det, nattøj, der skal han have... Du må ikke kende ham igen. Ej, det gør jeg. Jo. Det synes jeg godt. Kan du huske, de var også i Sims 3? Ej, der er sådan en... Ja, når det var bagpå. Ej, hvor griner han. Den skal han have. Kender han er sådan lidt... Han er lidt... feminin, på en god måde, hvis man kan sige det. På en god måde. Sådan der. Skal han ikke bare... Jo. Bare tage os. Det er festtøjet. Ej, det er den samme bluse på, det er ikke også. Bokseren kan han godt beholde på. Kan han godt det? Jo, men skal han ikke med trøje på til fest? Jo, men det vil jeg bare lige sådan... Nå, okay. Gør, har vi ikke vel fest? Har vi været formet, formelt? Formet? Formet, det er når for eksempel de skal til bryllup. Hvad med det der? Ja. Ej, det er for kedeligt. Måske den der med sådan en blazer. Den der var på business. Lille hvid rød. Pink. Er det sådan en mærkelig rød? Vi ser om der er noget. Hvad med den der? Den de ser så tykke ud, dem her virkelig. Okay. Ej, den er faktisk rigtig fin. Bare en anden farve. I rød? Ja. Ej, den er faktisk rigtig. Den har slet ikke, nogle af de her ting, jeg har slet ikke lagt mærke til. Jeg tror, fordi de ikke laver så tit mænd. Ja. Jeg går bare lige en ændre den, og jeg får dem sådan. Ej, den er også flot. Ej, vi tager den anden. Yes. Den der så. Okay, altså til sidst badetøj. Han har problemer med at vise sin krop. Ja, det har han vist. Skal vi ikke bare give ham bare overkrop? Jo, det var da være mærkeligt, at jeg ikke havde det. Ej, det skal være sådan til beat også. Ej, det er fint det der. Den der. Så, nu har vi forladet ham, og så skal vi faktisk bare lige over... Nej, det gør vi til sidst. Stræben, hvor vi skal lige... hans stemme. Den første. Ja. Hvordan skal han gå? Frisk gangart. Snoppet gangart. Attitude gangart. Ej, det synes jeg. Feminin. Det kunne man ikke grine om, det er en hård gangart. Fældet. Dogen. Eller hop. Jeg synes, han skal have den der attitude. Ja. Sådan lidt. Hallo, mand. Hallo. Åh, ja, den her vej. Okay. Hans stræben. Jeg tænker, jeg ved det godt, men nørdet hjerne, den der siger, man vil gerne både teoretisk og praktisk løbe. Men den kunne vi godt tage. Mm. Hvis han er den? Ja, hvis han skulle være sådan noget. Så det er bare lidt sjovt, fordi han er sådan lidt en, altså, når han ikke er på arbejde, så er han meget sådan en der godt bliver fest. Så fester han sådan lidt en og elsker piger og sådan ting. Når han er på arbejde, så er han sådan rigtig nerd. Nerd. Okay, egenskab. Han skal være... Geni. Skal være geni? Ja. Okay, jeg irriterer, når han står i badetøj. Okay, det ved ikke, hvad skal han mere her? Hvad med... Fisk? Og deres egen del bliver hurtigt. Han kan måske være en snob eller sådan noget. Sådan lidt. Ja, hans mund løber sådan helt. Skal jeg tage det? Ja. Og så til sidst, så skal jeg... Kan man ikke være sådan noget med kærlighed? Nå, ja. Skal man vælge en for hver? Nej. Og han kan godt købe andre egenskaber, når han ligesom har blevet de der... Du kan tænke på sådan noget romantisk eller... Nå, ja. Eller er der ikke den der god kysser? Nej, god kysser er der ikke. Den kan du købe, når der du... Hvor romantisk? Nå. Det er det første. Åh, undskyld. Så. Nørdet hjerne. Og så får han så lære hurtigt egenskaben. Og geni, snop og romantisk. Det lyder meget godt. Fornavn, hvad skal han hedde? Det er hvad du skriver det. Vi kan lige prøve at se, om der kommer nogle navn frem. Ulrik. Ulrik. Kim. Bo. Ulrik. Kim. Bo. Markus. Lasse. Ip. Kan man ikke få sådan nogle engelske navn? Nej. Liv, det kan du selv komme på. Liam. Zane. Tobias. Det ved jeg ikke. Sane.
John Snow. Yes. Kai. Kai og Jonas. Nej, ja. Hans. Morten. Jamen, siger jeg, synes jeg, det er godt. Fint. Det er det? Ja. Hvad for det, når han skal have? Skal vi selv komme på det, eller? Tilfældigt. Kofod eller Rønsen. Hvis det går. Hvis den går. Hemmings. Bunde. Lund. Lorentzen. Det er til Lorentzen. Ja. Okay, så her har vi Mathias Lorentzen. Han, jeg kommer altså op til en lille historie, når det er lavet. Han er en ungkarl. som er født sammen. Nej, det gør vi til sidst, når det er, vi har lavet begge to, fordi så har de sådan lidt en sådan en forhold. Eller ikke forhold, men de kender hinanden. Okay, så kan man sige, at nu går vi over og laver... Rumvæsen. Ja, det kan han. Det kunne faktisk være sjovt. Yes. Ej, fjern det. Det ligner Nicki Minaj. Hvad er det for? Er hun gravid? Jeg forstår det ikke. Ej. So many options. Hvorfor kan man... Er det med det der... Det er med arbejdsliv, ja. Så kan du komme til... Han kan jo komme til rummet, og så kan han... Ej, det skal vi... Han skal ikke være gravid. Jo, han skal... Nej, han skal få et barn sammen med hende. Altså, han skal få en rumpige som kæreste. Det er vores mission, ikke? Han skal have en hvad hedder sådan en... Et rumvæsen som kæreste. Okay. Ej, hvor er det genialt. Okay. Har du slettet ham? Nå. Nej, okay. Vi tilføjer bare, eller laver bare en ny ting. Nu laver vi pigen. Ah. Undskyld, det hele selv. Sådan her. Hun skal bare have et andet ansigt. Det er for... Ah, sød. Sådan der. Ej. Ej, det er fint nok. Bare ligesom så starte ud med, så det man sådan kan lide altså, ansigtet. Åh, oh, ja. Okay. Der er nok lige to. Der er ligesom, man kan se bedre. Jeg vil gerne have de der laver. Hvorfor sker der ikke noget? Nå, de er kendbenene. Nå, jo. Men jeg tror, de er, hvis du går ind. Gør sådan der. Den der. Nej, det er jo ikke sådan nogen. Prøv at tage den der ved siden af. Sådan nogle læber. Og hun gør sådan... Ja, hun skal være sådan. Der er vist den der. Prøv at lade underlæben til noget. Og hun ser virkelig sur ud. Det skal hun også være. Sådan der, hun er glad. Ej, det behøver ikke være det, du laver. Det er lige meget. Der er dem der. De sidder dem der, okay. Nu går vi ind, og så ordner hendes ansigt. Ordner hendes ansigt. Giv hende en facelift. Det er også bare det der, man vil gerne gå ind selv og lave deres ansigt, rigtig. Når du gør det, så ændrer du dig på munden, gør det ikke? Vi lige har givet hende. Gør det? Ja, det gør. Det er lige meget, men... Hvad det der? Hvad er det, skal give hende? Ej, det er faktisk pænt. Ved du hvad? Det er meget søde. Man kan også prøve at lave sådan simmer lidt anderledes, så det ikke altid er de samme. For jeg synes, man også ligner det, for det er sådan anden. Ej. Ej, ad. Hvad synes du? Hun blev bare helt anderledes. Så stille. Sådan der. Ja. Hvad laver du? Ej, det er sådan, hun bevæger sig. Nemlig bare sådan ret sindssygt. Okay, og næsen. Den skal være... Sådan lige en næse. Ej, kender jeg ellers sådan noget. Det er creepy. Er det fint nok? Mhm. Okay. Og hun har sådan pænt øjne. Ej, vi glemte ender hans øjenbryn. Det glemmer, det var fint. Var det det? Ja, ja. Skal vi lave hendes øjenbryn? Så går den på håret. Men det fyrer du bare trykker. No. De er dem ved siden af. Jeg vil gerne have sådan nogle store øjenbryn. Nej, sgu da ikke de der. De er flot. Sådan der. Ja. Er det faktisk rigtig flot, dem der? Prøv at gøre dem lys. Nej, prøv at give hende blondt hår, så mørke øjenbryn. Det har alle jo. Ja. Det er også lidt. Altså, det bliver helt gule, gør det ikke? Det sådan... Prøv at tage de der andre nogen. Hvad for nogen? De andre borne deroppe. Sådan her. Det er simpelthen mærkeligt. Hvor er det så pænt ud? Selv tager vi. Ej, det kan Kardashian. Næste pænt. Sidste du fandt? Okay, så gør vi det. Ej, det er lige meget, det er sjovt. Folk kommer sikkert til. Synes, det er grimt. Det er ikke dem, der laver. Jamen, så lav dem lys. Jeg spørger til, de ser sådan...
som det ikke eksisterer. Så sådan... Mærkeligt. Jeg spørger lidt pænere. Vi laver bare den der. Ja. Sådan, så jeg ser den ikke gul. Jo, men du kommer ikke. Det er jo kun tæt nej, på, når du ser mig, den sådan der. Nej, det er bare mig, der har gået op i sådan nogle. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det kan jeg godt mærke. Okay. Makeup. Nej, altså... Det kan jeg godt mærke. Okay, vi kan have lige noget makeup på. Der er også kommet sygt mange mærkelige makeup på rundt, det der med alien. Hvad okay. Med den der? Men man kan også gå ind og give en eyeliner på, så kan man bare skippe den her sådan til hverdag. Nej. Jeg kender også en, der ligner en der på en prik. Den er også fint. Jeg kan også lige en åben lidt på en der. Okay. Okay, hvad for en øjenfarve skal man have? Blå. Ej, det er for sådan en kliché-agtig. Brun. Brun øjen. Mihunøj. Er det grønne øjen også okay? Brun øjen. Det skal også være rigtig. Hvorfor det er sgu da kliché-agtigt? Nå, prøv at se, hvor pænt det er. Det er det pænt. Hun er just an ordinary girl. Yes, var det med? Mia, der er jo ingen mennesker i verden, der har sådan nogle øjne der. Nej, men den er bare. Okay. Ej, det er også bare... Jeg vil ikke sige, det er grimt, fordi det er sådan, hvis der er nogen, der har det. Det er kraftigt ulækkert. Sådan der. Ja, det er pænt. Det står okay. Hvad er for en type af hunden? Det ved jeg ikke, om der er sådan en... Ej, kontor. Eller måske en... Prøv at være brun. Cool. Det er sådan, jeg ligger. Det er sådan, du ligger der. Kender du det godt, det når man ligger der, så er man bare sådan, okay, jeg har en sort streg. Det gør jeg ikke, jeg er mere god. Hvad er det, jeg prøver på? Jeg vil ikke blot. Du ved ikke, du går ind i alt. Jeg går ind i alt, ja. Altså ikke sådan, går ind i dom. Jeg ved ikke, om hun skal være sådan en girly girl. Skal hun have lysrød? Kan du gøre den det der? Sorry? Skal det være, sådan en blok skal det være? Sådan en koral. Ej, jeg synes, det er fint, det der. Ja. Du behøver også ikke sidde sådan... Nej, jeg ved det godt. Det var meget. Men det ved det godt, men det er også okay, men jeg tænker, jeg vil hellere være i gang med at spille. Ja, yeah. Det vil jeg også gerne, Rikke. Der er seriøst, det tænder hun ligner. Jeg skal nok stoppe med at starte. Det er Rikke, hun har en eller anden veninde, som om måtte ligner hende helt lille, og det kan Rikke kapere. Nej, jeg har ikke en veninde. Nej, men så tror jeg, at mine veninder var bare sådan, at det er dem. Så tror jeg, at mine veninder er dem, de kan ikke se, at det ikke er dem. Er det pænt nok farve til læberne? Jeg synes, det er pænt. Okay. Skal hun have de der øreringe i? Nej, de er fem der, så går vi lige. Så sidder der bare en person, der lige har købt sådan nogle rigtig pæne grønne øreringe. Undskyld, det er bare ikke det. Bare ikke lige... Ej, man gør en træn til min måde. Så blev hun lige til Candace fra Phineas og Ferb. Hende der er storsøster, når har sådan en... Har hun det? Også en mikro. Så det er sgu lidt af mærke. Så er det bare mig, der... Hvad for en øring skal hun skal have de der små nogle. Hvad nej, dem der. I sølv eller guld? Guld. Nå, jeg synes, at det kunne være bedre. Fint nok. Sådan der. Ja. Okay. Ja, i håret fra sådan det. Jeg ved ikke, om vi skal... Nu har jeg bare gået ud fra det der hår. Det har jeg også. Okay, der er den der til. Det minder rigtig meget om ham, det var sådan lidt, som jeg kiggede på. Tvillinger. Ja. Det kunne man godt gøre for søster. Nej. Nej. Det er lige der også, når vi har sådan haft knold i for lang tid. Så går det sådan ud over hovedet. Dengang vi havde langt over. Det var virkelig nogen. Det koster. Så. Fuck, hun er bare gravid og tyk og... Ej, okay. Hun har en smuk krop. Det er, ej, det er faktisk ikke, nej, sødt. Fordi det har hende, vi spiller på overfælder, og hende, jeg spiller på, når jeg Nielsen. Ej, hun er virkelig pæn. Det er det virkelig. Ach, det gider ikke, det er ikke så kedeligt, når hun er. Hvad med det der? Ej, hun har godt nok fået smakket nu. Ej, det ser virkelig grimt ud. Det er bare som om, at hun... Sådan der, du. Ej, gider hun stå stille? Ej, det er ikke for noget. Ej, for sent, Arne, det er ikke ud. Ej, det ser virkelig mærkeligt. Okay. Ej, det var helt forkert. Ej, det hele sådan anatomisk, hvad hedder det? Anatomisk ukorrekt. Fjern det. Kill it. Hun ser virkelig sørgelig ud, altså sådan. De der bryster. Jamen, det ved jeg godt, nu fokuserer vi lige på ansigtet. Okay. Vil hun så også... Håret, Mia. Hun får også et stort ansigt, fordi hun... undskyld. Nej, men hvor vi ikke i gang med håret. Jo, men det er fordi, jeg vil lige gøre hende sådan lidt... Jeg griner ikke.
Hvor mange har du sådan? Ej, hendes bryster, det hænger. Er der mange, der har sådan 500 liters hængepatter? Nå, og bryster begynder i tid. Ja, det er så bare sjovt, du var sådan helt tynd og så. Pose. Altså, vi kan... Er hendes hoved ikke mega stort lige nu? Det er fordi, hun har den bare for sig. Åh, jeg kan ikke blive ved med at trykke, og det er jo kør frem og tilbage. Okay. Det der synes jeg er fedt. Så er hun sådan lidt edgy. Jamen det kan jeg... Jeg ved det ikke lige. Hun kan sige afro. Det er... Ej, det er faktisk cute nok, det der. Men det er bare sådan virkelig wushy. Hvor er det så stramme hendes hæste? Ej, det der hår, det er bare alt for voluminous. Det er fordi mig rigtig lige sådan har været til... Ej, det er faktisk pænt. Nej, det er ikke. Det er det, det er. Det er det, men det er det ikke. Det er bare sådan grimt, det er sådan... Det er bare sådan flager. Det her er det mest falske tegnefilmshår, jeg nogensinde har set. Det er bare sådan noget hvid. Wow. Der er også det, der var. Der er, der har brugt volume shampoo. Det er også godt, det der var. Ja, det er hår. Ja, det er hår. Den er den mega pæn til sådan en bryllup. Det minder mig om... Ej, hvor sjovt. Ja. En eller anden Malibu. Det minder mig om en eller anden. Det er mega pænt, det her, så får hun sådan noget... Nør. Nå. Hvis hun har det her, så får hun sådan noget lidt af i. Åh, okay. Ja. Det er faktisk mega pænt, det der var. Ej. Eller sådan noget. Hvad skal hun have? Sådan noget lidt mørkt, lidt hår. Jeg synes bare, hun skal være sådan en girl. Er det alt, hvad det er? Jeg synes, hun skal være sådan lidt edgy. Sådan noget der. Sådan der? Ja. Okay, så tager vi det hår. Hvordan? Jeg skulle løse noget sådan. Det er okay. Rikken er lidt for kølet, så man lige bare lige sådan løfter et par. Jeg lyser også lidt. jeg synes lige, vi skal gøre hendes krop lidt, bare lige sådan... Det tager mig lidt, vi gør sådan så til. Eller, nej, ikke altså... Men det er bare... Det ser ikke pænt ud. Ej, det ser virkelig... Det ser bare forkert ud. Alvin ser forkert ud lige nu. Og så hendes underbukser er så langt nede. Jeg ved ikke, hvorfor der er så meget ud, nu er. Hun er virkelig sørgelig. De der bryster, de har den der BH kan knap holde sig op. Det mærkelige er, at hun er tyk nu i går, men hendes bryster... Åh, det giver ingen mening. Ej, det er faktisk pænt. Jeg synes, små bryster er flot. Sådan der. Men større. Ja, det er så små bryster. Nej, men når man har mulighed... Større. Hæng, prøv at køre mig til dem opad. Ej, det er jo... Det er umuligt. Der er noget, der hedder tyndeklokke. Det er sådan rimelig passende at hænge. Jo, sådan der. Sådan der? Ej, undskyld. Gør der ikke noget, som har sådan lidt? Kan du så ikke tage hende sådan hoftet lidt ind, for hun... Ej, sådan der, kan man ændre på det der? Wow, hun blev lige sådan en Kim Kardashian. Sådan der, ja. Sådan der. Det er pænt. Altså, man har lov til at drømme, ved du. Booty, lidt ud. Hendes butt crack, han er lige oppe og peak en lille smule. Det er sådan lige... Hendes butt cheeks, det er helt noget. Ja, hun har lige sådan en lille hjerte. Eller bare mig, der skal sige. Okay, nu bliver hun i hvert fald lidt mere sådan... Sådan en, ved, stereotype, ved sådan noget. Vi har ikke noget imod tynde eller større kvinder, altså. Nej. Vi laver bare sjov. Vi er sgu heller ikke perfekte noget. Det er bare noget. Nej, bare sådan folk ikke tror, at vi sådan har fordomme eller noget, altså. Det er bare et så helvede, ingen er perfekte. Det her, det er bare sjovt, at man kan drive. Kan vi gerne have sidste af? Den af. Det, jeg kan godt lide som svirer, men jeg synes nogle gange, at man roder rundt i det her. Ja. Fordi at der ikke er sådan noget tøj, så trykker man der. Det er sådan, man skal trykke på dem for det. Ja. Det er ikke noget, man får det ikke sgu ikke serveret. Altså tanken bag det er egentlig smart nok, men jeg tror sådan i praksis, der bliver det sådan lidt forvirrende. Ja, man skal i hvert fald vente sig til det. Okay. Nu er vi gået ned til tøjet. Og vi starter med at give noget dernæst tøj. Der kommer noget mega pænt. Den er pæn, den der. Det er helt, prøv at se, det her det er mega pænt. Jeg kan godt lide den. Den er? Ja. Det er sådan en lille eller sådan noget. Hun er sådan lidt. Den der kan jeg godt lide, den er virkelig pæn til. Og så den er også virkelig pæn. Den er virkelig pæn. Ikke lige begge to. Du det vil det. Jeg kan godt lide det, med det er sådan en koral. Indlingsarve. Koral. Der findes sgu da også sorte koraller. Nej, koral er så sådan i... Jeg ved ikke, du ved bare den der koral. Jeg ved ikke, du ved ikke. Den der koral for mig. Nej, jeg ved ikke, hvad du mener. Det var bare for sjov. Der er også kommet nogle mega søde shorts til. Eller ikke til, men altså. Hvad er de her ikke? Hvor er de hen? Er det de stribede? Det er dem her. Ej, hvor fine. Ja, de er fede. Cute. Der er også... Ej, den er faktisk rigtig sød, den her gør. Er den nede der? Hvad
Sims. Hvad sker der? Undskyld venner, det er bare, jeg tror det er min mus, eller jeg tror det er Sims, der er et eller andet med, det er virkelig mærkeligt. Jeg ved ikke, hvilken bukser man skal på. Den bare, ej, de er så flotte. Ej, den er så sød, den prikker ned, det eller hvad der. Prøv at tage den. Jeg tænker bare, shortspadet passer bedre, så sådan noget. Jo, du vælger. Hvor er de henne? Prøv de der, der er stribet. De er bare lidt for korte. Nu sker de pæne. Prøv at tage dem i sort. Det er så også pænt. Den er rundt. Eller sort? Sort. Så matcher den der. Den er ikke sort. Den der har sådan lidt sådan mørke toner. Jeg synes, den har været bedre så. Fint. Vil du gerne have sort? Så tager vi den. Ja. Ej, den anden var pænere. Den er nok pænere. Ja, jeg ved ikke, hvad mode er. Det gør du da. Okay, så tager vi bukser på. Jeg vil have støvler. Jeg vil have cowboystøvler. Det passer ikke til det der. Ej, de der er pæne. Det passer bare til det her. Du bliver lige for gerne i halsen. Ej, den stemmer. Det passer bare til det her. Ej, jeg synes, de der er ved siden af, der er sådan støvlette, som gamle mennesker kalder det. Ej, det er jo... Ja, det passer ikke. Er de ikke mega cute? Ja, de er mega cute. Am I right? Am I right? Am I right? Hun er sådan rigtig light and fluffy and... Hun er fluffy. Jeg kan faktisk godt lide store nogle af dem større. Bare sådan, det passer bare ikke sammen, altså. Jo, Mia. Man bliver nødt til at enten lave hende sådan. Jamen, så laver hun den numse lidt større. Badonkadonk. Og så også hendes, altså... Neden for knæene, hvad hedder det? Lægen. Ja, lægen, fordi hun skulle som også have noget, der kan støtte. Sådan der. Ja. Jeg skal gøre hendes arm lidt større. Jeg kan godt lide det. I like it. I like it. I like it a lot. Okay, stop. Skoene. Det er dem der. Er det ikke fint? Jo, fint. Videre. Skal hun have endnu et op? Vil vi give hende en kjole? Ej, den er pæn, den der. Jeg havde også sige den der, fordi de ved jo ikke. Nej, den med det tyrkiske, den er rigtig flot. Den kan jeg godt lide. Skal vi så ikke tage den i... Ej, den er altså ikke... Fint, det skal være til sådan noget fest, synes jeg. Nej. Måske bare sådan en simple dress. Sådan den der ved siden af den, du lige har valgt. Den er cute, den der. Jeg synes, der er nogle andre kjoler. Sådan. Ja. Den er også den der med sådan... Den der? Ja. Bare sådan lidt mere. Jeg kan bare ikke lide shortsene, jeg synes godt nok, det er... Hvor fanden var den henne, den der? Der. Hvad for farve skal den være i? Hvid. Den der? Ja. Ej, den er rigtig sød. Og så skoene skal ikke være sådan nogle... Højhælede. Største højhælede sko. Måske de hvide der. Den der? Ja. Det kan man se. Jo. Og så kan hun have en handsket på, synes jeg. Nå, det synes du. Ja, det synes jeg bare. Den der, du lige havde musen på. Ej, hun er virkelig yndt det der. Det her er sådan lidt mere... Ej, de er faktisk begge så meget. Hun er bare... Girly girl. And fluffy, var lige ved at sige. Ej, okay, ej. Det er ikke godt det der. Det er bare sådan noget, man siger. Ouch. Kikset. Det der, det er bare endnu mere kikset. Tag lige af. Okay, det er formål. Så det er det her, hun skal have den der på. Det kan jeg ikke. Ej, helt ned. Det vil have den. Jeg vil have den. Der er sådan en koral fra kjole lang ind. Helt ned. Den der. Ja. Det er sådan en rødpin. Ej, vi kan bare tage den første side. Bare i sådan en anden farve, så brun eller sådan. Ej. Mener du ikke? Det var en joke. I blå? Ej, det er hun sikkert. Ej, hun ligner sådan en baby. Den er mega fed. Wow, så. Bum, tuk, bum, bum. Hvad med den nedenunder? Nå. Du ruller bare frem og tilbage. Ja, jeg er nødt til at se. Hvad for en? Den er sød, den der. Men den er ikke så formal. Hvad med? Hvad med? Den... Nu går jeg langsomt. Okay. Ruller du op eller noget? Jeg kan op. Du skal se, den gør det. Nå, okay. Men der var en længere nede. Hvilken farve er den? Den er sådan lyserød, tror jeg. Jeg tror, du kom til den der. Altså, hun... Jeg har aldrig givet dem sådan nogle kæmpe kjoler. Sådan. Men det er du godt med. Ja, hun er girly girl. Girly girl. Og også mega flot, den her. Den er sådan lidt havfru-agtig. Den er gennem den her farve. Jeg ved ikke, er det bare... Den er guld.
Wow. Altså, vi kan give hende en kjole. Jo. Så vi bare give hende sådan nogle... Jogging-sko. Kæmpe sko på, man kan ikke se den. Guldsko. Hun er bare sådan... Ej. Skal hun så ikke også have noget andet hår? Skal hun have guldhår? Den der... Ej, okay. Ej, okay. Ej, okay. Er den der også igen? Ja. Eller den sådan for... Så skal hun vel også have et eller andet makeup på, som er guld. Men skal hun have det der hår? Ja. Eller det her? Det der. Ej, det her gør. Hvad synes du, Rikke? Dem begge to. Der er hun sagt godt, der har hun lige sagt godt. Det bare giver bare ikke mening, at hun sådan normalt har kort hår. Jo, hun henter lige sin razor, så... Altså. Hun tager bare extensions. Det er bare extensions. Okay. Nu skal jeg makeup på. Hvad skal hun have den her på, synes jeg? Hvad skal hun have det sort? Ej, hendes øjne bliver godt nok små. Har det altid været så små? Ej, det er faktisk pænt, det der. Har det altid været så små, hendes øjne? Ja. Det er pænt, det der. Fint. Ja. Slap af, hvis du vil give hende. Kom, du gør, hvad du kan. Du tror, det er det, men det gør jeg faktisk. Er det ikke pænt? Eller er det? Nej, okay. Det er bare sådan en sort tusch. Det var pænt det første, du valgte. Det her? Ja. Men det er bare, der skal lidt mere eyeliner på, når der er hun sådan... Og så skal hun have noget... Er det en grim kjole, vi har valgt? Eller er det en grim kjole? Den er måske lidt mærkelig. Måske skal vi vælge en anden kjole. Hun fortjener ikke det. Nej, hun siger da ikke lige sådan... Prøv at tænke, hvis hun bliver inviteret til sådan en fødselsdag eller sådan noget. Ja, så tager hun sgu da ikke bare sit Nej, form, men så. Du kan jo vælge, hvilket slags tøj det ja, skal være. Ja, jeg kan vælge. Nej, men prøv at tænke, hvis der er en, der inviterer dig, og så kommer du bare i sådan en største glitterkjole, sådan... Here I am! Here I am, bitch! Hvad med den der røde en? Den er bare ikke... Det er ikke en pæn rød, sådan orange. Selvfølgelig. Den er også lavet den her farve. Ja. Den er sådan lidt kedelig. Ja. Det er sådan her. Det er hårdt lang. Ja, det tager så lidt lang tid, venner, at lave sådan en her... Hvad hedder sådan, hvor man lige laver serverne først. Ja. Den er jeg håber, også... I nyder alligevel, at vi sidder sådan bare... Jeg ved ikke, nogen gange glemmer man lidt, man lige optager, så... Så sidder vi bare og siger nogle mærkelige ting. Den kan jeg godt lide, den der. Super. Sort. Siger jeg. Og så røde stiletter eller sådan noget. Ej, den er grim. Kan du ikke tage en kjole, der bare helt sort? Og så finde nogle fede sko eller sådan noget til? Altså, der den... Nej, så skal vi tage den her. Okay, den, det ligner sådan en stor plastikbol, som lige har hoppet i. Den er godt nok kort. Den der. Den her. Men der er det sådan sammen med nogle andre farver. Ja. Nej, det accepterer jeg ikke. Ej, hvor den fed, den er kjole. Nej, den er ikke. Synes du ikke det? Det er da semi. Hvad fanden har du også med det her? Nå, der er forskellige farver. Skifte farver. Ja, ja, men altså den der er jo to farver. Hvad skal vi vælge? Prøv at tage den der. Og så nogle pæne. Den er bare ikke en, hun er en ung voksen. Hun skal have fest og farver, Rikke. Så tag en, der er fucking... Hun er pige, hun skal have den her på. Fint. Er I flot? Kan du ikke lige så godt bare gøre hendes hår lidt rødt også? Ej, skal vi gøre det? Ej, det er faktisk vildt, jeg kan bare give hende sådan, du ved, den farve, sådan Nej. Normalt hverdag. Okay, sko, der skal hun have. Hun skal bare have sådan lyserød hår, kun når hun træner. Der har hun lige sit hår. Det er bare det farve, ja. Ej. Så har vi de her sorte sko. Ikke for det? Jo. Okay, vi skulle lige give hende noget lappestift på. Noget lappestift. Igen den her på. Cute. Cute as a button. Every single one of you. Okay. Sport. Det er fint det der. Hun har det. Det er faktisk fint nok det her. Ej, det kan jeg ikke lide mig. Hun skal lige have kan du ikke bare få sådan den her på. Ej, hvor cute. Sådan rigtigt. Sådan der. Lysrød igen. Ja, hun er meget sådan lige have de her... Det er så røde sko. Så der. Jeg tror, hun kommer til at træne til morgen. Åh, det er cute. Ja. Jeg kan godt lide den her. Okay. Vi kan også godt tage den her, men så skal vi vælge nogle andre farver. Hvid. Der er ikke, det er så du. Fint. Så vil jeg lige bare tage. Jeg går lige på det videre. What? Så det er sådan nogle mærkelige sæt, de har fået nogle gange. Okay, det er bare sådan bedste kød. Ja, jo, altså det er sådan, ej, okay, hvorfor har hun så meget gold på? Hun er fri. Ja, hun er fri. Okay, vi kan have en blus på. Den er fed, den der.
Den her? Ja. Er det ikke sådan meget åben i forhold til din fest? Jamen, det, er det ikke sådan noget, folk tager på til fest nu? Okay. Det var lidt af tekniske problemer. Jeg står pæn og sådan nogle shorts. Du vil lige farve sådan tilbage. Bare den farve? Ja. Og så er der nogle shorts til dig? Ja. Til fest? Mia. Ja. Hvad? Ja. Måske sådan nogle jeans? Læderbukser. Ja. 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 Ej, det er... Nej, det skal være... Så vælg noget andet. Andet. Nej, det er fint. Og så tager vi dem her sådan grå. Sådan der. Mm, det er så cute. Jeg kigger lige på, om der er andre bluser. Det er der. Der er sådan 200 andre bluser. Det var ikke så andre smidt. Det er for kedeligt. Den anden er sådan med wild. Ej, den er fin nok. Okay, det synes jeg også. Så kan man måske bare få et eller andet vildt make-up eller sådan noget. Sådan en sort lavestil. Sådan noget som det her måske. Ja. Måske lige bare sådan nok. Det er fandme svært at se, hvad man kan bruge. Nå, det er der måske. Som sådan en smoky eye. Jeg elsker den her make-up, fordi det er sådan en highlighter hele. Du kan også få en hat på. Prøv at give hende en hat på. Ej, hun skal den. Ej, nej. Ej, den er sådan. Ej, det ser faktisk mega fedt ud. Howdy, siger hun til jer. Ej, det var... Er det den her? Ej, det er lidt sådan pimp. Ej, det ser grimt ud. Ej, det er faktisk cute, det der. Det er virkelig pænt i badetøj, det kan man få sådan en. Nej, måske kan man få den på her også. Der. Den er ikke sådan her. Så er vi ude at bade. Fjern. Nej, det var for sjovt. Skal hun ikke? Er det fedt nok sådan, der sådan? Jo. Badetøj. Og... Så skal hun have hatten på. Jeg går meget op i det her make-up. Jeg ser meget op i det. Jeg får bare den samme lyfte på. Mm, det er også pænt. Så skal hun have hatten på, så er det fint. Hun skal sgu lige have noget andet badetøj på. Den er pæn, den der. Skal hun have nogle andre briller på? Nej, jeg kan godt lide dem. De skal bare være lyserøde. Selvfølgelig skal de være lyserøde. Okay. Jeg kan godt lide den der. Det er bare sådan en pink, der lige skær i øjnene. Ja. Går der. Sådan der. Måske hvis vi gaber lidt, men glemmer jeg lidt mange. Okay. Og det er faktisk det. Så skal vi først bare have fundet en stræbe til hende. Og jeg tænker lidt, at hun skal... En stræbe... Hvad skal det være? Popularitet. Vildhedsstjerne. Festabe eller... Verden med sim. Ven med verden. Verden med sim. Jeg synes, hun skal være festdag, så kan vi holde med til fester. Den der siger, at drømmer om at holde og deltage i fabelagtige fester. Så er hun bare ud i fest hele tiden, tror du ikke det? Det lige bliver problematisk. Det ved jeg ikke. Det kunne være sjovt. Ven med verden. Ja, vi kan godt prøve at tage den. Og så får hun færdig, eller hvad hedder sådan noget? Selskabelig. Selskabelig. Og jeg tænker, hun skal være... Selvsikker. Selvsikker. Mm. Nej. Åh, ja. Går lige ind og ændrer hende så. Eller ikke ændrer hende, men giver hende hendes. Hverdagstøj på. Hvad skal hun mere være? Fashionist? Ej, hendes bånd. Ej, jo, hun var sådan noget. Så er hun gør sådan noget. Så er hun. Okay. Hvad skal hun ellers være? Måske sådan ambitiøs. Nej, hvad er der inde ved den næste? Udadvendt, hvis man skal til mange fester og sådan noget. Jo, så. Det kan ikke være nogen sådan lidt negative ting. Nej. Okay, det er bare perfekt. Hvad skal man hedde? Jeg tænkte på Viola. Viola? Ja. Ja. Viola, er det ikke mig så? Hun er sådan... Viola, og så... Nej, det er... Viola Vinter. Viola Lund? Nej. Viola Jul? Viola Han? Olsen? Anders? Nej. Thomas? Nej. Østerborg? Nej. Jul? Nej. Brun? Nej. Krav? Nej. Eriksson? Nej. Hansen? Nej. Krav? Nej. Bjerg? Flot? Brandt? Møller? Nørgaard? Den næste, den næste skal det være. Kristoffer? Ja. Kristoffer? Okay. Nu har vi så fået lavet... Jeg vil sige hans historie. Mathias Lorentzen og Viola Christoffersen. Vi starter med at høre Mathias. Okay, Mathias Lorentzen. Han
Han lige siden han har været lille, lige siden han var lille, der var han vild med sådan noget videnskab og rumvæsener og sådan noget. Og så fandt han ud af, at det var noget, han gerne ville forske indenfor. Og han har så fundet ud af, at der nok findes rumvæsener. Så det er noget, han gerne vil lave en karriere ud af, vil rigtig gerne være videnskabsmand og sådan noget. Så, men han kan også godt lide at feste. Vi har glemt at få det, eller glemt, men vi har ikke fået spurgt, men der var med at gå og træne lige nu. Ja, ja. Og så er han faktisk lidt en Casanova. Han kan godt lide sådan have piger rundt omkring sig hele tiden og sådan holde fester, for han har en lidt vild Han tog til Sunny Beach, og så fik han en hel arm tatoveret. Ja, det er så godt. Han er faktisk sådan, han kan godt lide tatovering, men han er sådan lidt... Den her arm. Men ja, det er hans historie. Ja. Jeg ved ikke, hvad der nu plejer at lave. Er det er sådan lidt af det, så siger jeg sådan, altså... Ja, og så... Han var så på Sunny Beach, hvor han, han mødte Viola, og de blev en sådan venner, der var aldrig rigtig noget flirt eller noget, men så blev de bare sindssygt gode venner og snakkede sammen efter og sådan noget, og... Nej, Simi Beach hedder det. Simi Beach. Og så fandt han faktisk lidt ud af, at han var lidt en snob, fordi han var sådan lidt, var sådan lidt snobbet. Ja. Han er sådan, han vil gerne have sådan god vin, og han vil gerne have alt i orden og sådan noget. God så, vin. Det er rigtig bare sådan en hånd. Så ja, det er sådan lidt omkring ham. Og så er han omkring 25 eller sådan noget. Så har vi Viola, hun er 22. Fordi det gør mig. Ansigt. Hvad er der? Hun så bare sjov ud. Hun er sådan. hun er en ung voksen, ligesom... jeg glemmer altså, hvad det hedder. Mathias. Hun elsker fest, og som sagt, så mødte hun ham, Mathias til Simi Beach. Hvor de blev gode venner, og det er sådan noget, hun står til hvert år, fordi hun elsker bare fest, og hun elsker at holde fest derhjemme og sådan noget. Og nu er det så efter venskab i halvandet år, så har de valgt, at de skal flytte sammen. Ja, som venner. Ja, som venner. De har ikke noget kærlighed eller noget, men som, de er bare sådan som søskende, men venner. Ja. Hun er selskabelig. Det har hun ligesom kommet lidt af, hun er en fest af. Så hun er meget selvsikker. Hun står ved hendes ting, og hun tror på, hun kan. Men hun går også meget op i, at hendes ting de skal være i orden. Og samtidig så elsker hun at... Så det var lidt omkring Christoffer og... Han hedder ikke Christoffer, han hedder Mathias. Nej, det er fordi hun hedder Christoffersen, det kommer jeg fandme til at komme til at sige mange gange. Han hedder Mathias Lorentzen og Viola Christoffersen. Han har en mærkelig krop. Nej, ja, det er faktisk mega. Hvor ser jeg, hvordan han står? Så... kan du ikke gøre det lidt større? Ej, det er lige meget for helvede. Kom, vi sådan. Det var så allerførste afsnit i Rikkes og min Sims-serie, som vi lige ved, vi kommer til at kalde nok Rikke og Mia spiller. Ja. Sims Sisters. Ej, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, så håber vi på lige første afsnit, det var rimelig langt, men sådan er det sgu altid, når man skal lave sådan nogle let's plays her. Næste afsnit, der flytter de ind i et hus, som vi kommer til sådan lige, og vi har nok ikke så mange penge, så det var det. Håber på lige afsnittet, og vi ses med næste gang. Kunne du lige være med? Ja. Ja, det var hyggeligt. Ja, det var virkelig hyggeligt. Ja. Og lige hvis smule, så vil jeg hurtigt sige, at I kan gå ind på Mirek Simming, ind på mit galleri, og så kan I downloade Mathias og Viola, hvis I selv kunne tænke jer at spille på. Men ja, vi ses bare i min næste, eller vores næste video. Ja. Eller også min næste video. Hej! Hej alle sammen, og velkommen til en ny serie, som jeg laver her på Mirek Simming. Og som du måske kan høre, så var det lige en anden, som sagde hej. Det er mig. Det er Rikke. Vi starter en ny serie herinde, som vi ikke rigtig lige ved, hvad vi kalder endnu. Men det er i hvert fald en serie, hvor at vi spiller på en husholdning sammen. Ja. Og det er så meget sjovt. Vi har altid gerne vil lave det, sådan, fordi vi elsker at spille Sims sammen. Det har vi gjort siden sådan... Siden Sims. Siden Sims 2, ja. Du er også en fan af Sims. Ja. Jeg kan huske nogle gange i sådan en sommerferie, sådan, så kunne vi virkelig bare bruge hele ugen eller sådan noget, for at spille Sims. Det er helt hele ugen. Hele ugen. Nå, men vi laver en ny familie. Vi skal trykke et nyt spil heroppe. Nå, jeg er ikke så kendt den fra Sims 4, fordi jeg har ikke en computer, der kan trække det, så... Så jeg var måske ikke lige så kendt det, som Mia. Wow. Så kan du blive der i hvert fald, den her serie. Ja, vi håber lidt, at lyden fungerer fint. Vi har mit headset imellem vores skuldre, fordi jeg er ikke sådan en fancy mikrofon. Så vi ønsker lidt for, hvis lyden ikke er sådan quality, top quality. Når vi sidder og strikker cola og sådan noget, så hvis det sådan slubrer lidt en gang imellem, så er det bare derfor. Slubrer lidt. Men vi vil gerne lave en husholdning for det, men vi vil ikke lave sådan et kæreste par. Nej, vi snakker om, det skulle være en dreng og en pige, som bor sammen, altså sådan bofæller, men ikke kærester. Ja, så jeg tænker, at vi starter med at lave... hvad skal vi lave? En ung voksen. Skal vi lave pige eller en dreng? Vi starter med at lave drengen. Ja, han er.
Okay. Undskyld, jeg snøfter, sådan jeg er på pæller. Det okay. Hvordan... Nå jo, det er fordi, jeg tror på, men det er lang tid, han har lavet til mig. Okay, vi starter... Han skal være lækker. Jeg fjerner lige hans briller. Du skal bare sige til, hvis der er et eller andet, der skal gøre rigtigt, fordi jeg sidder med til øl. Der er hans øjne. Hvad hedder det? Telefonen, det hedder en mus. Musen! Kan man ikke godt ændre hans... Kan man fjerne hans ansigt? Vi gider bare i... Fjerne hans ansigt, what the fuck? Okay, vi går lige ind, og han ser meget sådan... Han er meget sådan slim i ansigtet. Jeg skal bare have hans ansigt. Skal du have hans ansigt? Jeg skal bare sådan ændre hans ansigt. Du skal bare trykke mig. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg snakker. Det er nogle brows, der bliver noget. Det er også mærkeligt, at de ikke har noget hår, så jeg skal nok det. Og det er mega sjovt, man kan gøre sådan... Er den ikke fin nok, den der? Så, ej, den så kan man gå ind og gøre sådan her. Men man kan trække det. Træk ansigtet. Og det er altså ikke pænt. Jamen, det er jo... Altså, vi skal jo ændre på det. Ja. Det er grimt. Ja, det er virkelig grimt. Det er sådan... Også mig og Rikke, når vi sådan sidder og laver sådan simmer sammen, så elsker vi sådan at lave nogle grimme simmer. Så grimme de overhovedet kunne blive. Det kunne virkelig sjovt at lave sådan en afsnit, hvor vi lavede sådan en grimme simmer. Nå. Ellers den der... Ej, han er virkelig pæn. Ja. Ej, det lyder mærkeligt at sende simmer pæn. Ej, hans hoved er alt for stor. Eller var det andet bare lille? Jeg tror, fordi han ikke har noget hår. Kan du ikke give ham noget hår bare eller for det ser så mærkeligt? Det er fint nok, det er ansigt, bare sådan som udgangspunkt. Kan du købe det? Købe det? Den er ved siden af. Nej, det ved jeg, fået med arbejdstid. Nå. Det er bare ikke pænt. Det er sådan grimt. Det er jo... Ej, den er sådan... Skal den ikke have det? Jo, det synes jeg. Det er så meget pænt. Cute. Okay. Skal vi ændre på hans ansigt sådan? Måske, Skal vi begynde at ordne noget med øjnene? Giv ham lidt større læber eller sådan noget. Simpelthen så lydigt herinde. Større læber. Øj, chok. Rolig. Den der, du har naboer. Han har lavet Kylie Jenner lip challenge. Ej, det er grimt. Det er det ikke. Det er det da, han skal da ikke have sådan nogle... Det kan han da ikke gøre for. Han keder det. Han keder af det. Bare sådan, altid smiler, han kan bare ikke gøre ved det. Nå, det er pænt nok, er han. Jeg synes, det er pænt. Han ligner sådan en rigtig irriterende pæn person. Sådan en, der bare har alle ansigtstræk i orden, og så må bare sådan gå væk. Jeg tror ikke, vi holder lige med det. Ej, det er sådan noget. I'm so rich. Ej, det er fint nok. Jeg ved ikke, jeg synes ikke, der er meget, der behøver sådan ændre på ham. Skal lige gøre hans cheaper. Hvor han er bare... Og hvad hedder det? Vi vil gerne sådan bruge lidt arbejdstid, så vi tænker, at en af dem skal være videnskabsmand, fordi det har jeg ikke prøvet. Ja, det kan han måske være. Ja. Og så... tænker måske, at vi skal prøve noget med fotografifærdigheden. Der er i hvert fald noget med, at man kan gøre noget, at I kan sætte billeder og sådan noget. Det kunne være sjovt for det. Okay, bare lige for sådan at teste lidt ud sådan, for at I kan sådan se alle de ting, som arbejdstiden kan. Okay. Så kan jeg også se det. Jeg har ikke prøvet det. Altså, er det mere, hvis han skal ændre? Ej, skal han ikke have sådan en lille ring i øret? Han skal være lidt en douchebag. Sådan lidt en... Douchebag? Douchebag. Og det kan han næsten se sådan. Den er fin, Mia. Vi kommer ikke til at være så tæt på ham. Gør vi da? Nej, men vi kommer ikke til at zoome helt ind. Okay, hvis vi kommer til at... hvis vi kommer til at... For det bliver sjovt bare at gøre mega lækker. Så... Fuck, det ser voldsomt ud. Ej. Så flyver han sgu væk. Fjern det. Ej, det er bare sådan på sådan her. Nu flyver jeg sgu væk. Er det ikke fint nok sådan der? Dumbo. Ja. Han sagde, jeg gør nok også spidsen. Ja, det er okay. Vi vil hellere finde noget tøj. Okay, så går vi videre til håret, det har vi valgt. Så har vi måske lidt skæg. Lige sådan fem skæg. Lige sådan en lille... Ej, det er klart. Sådan lidt klat, han lige har lige sådan på. Lille... Han blev lige 20 år eller noget. Ja. Hans hane er virkelig. Ej, det skal være sådan noget pædoskæg. Pædoskæg? Nej, ikke det der, det er ikke pædoskæg. Prøv at rulle ned. Den der. Nej, den der. Nej, det er klamt. Buongiorno. Det her, det synes jeg er fint. Ja, men han ligner bare Zac Efron lidt der. Åh, nej, det kan man ikke. Der er også den her. Ej, han ligner Gustav. Ej, Gustav, ja. Ej, fuck, han ligner Gustav.
Også med håret, når han ikke har... Ej, det kan nok godt sådan. Gustavo. Ej, han skal ikke hedde Gustavo. Nej, skal. Det er en dårlig idé. Kan du ikke fjerne det uvirkeligt? Det er en dårlig idé. Jeg skal ikke tage billeder, eller sende det til Gustav. Ja. På Instagram eller sådan noget. Hov. Jeg lader det for Sims. Hov. Så går du selv for. Jeg kan tage vand. Fjern det der fra hans kinder. Nå. Jeg sender det til ham. Kan man ikke sende sådan noget? Har han på Snapchat? Nej, jeg skulle ikke Snapchat. Ej, det er bare sådan... Det er bare så utroligt, hvordan en skæg kan ændre en person. Ja, fuck, hans ansigt ser godt nok firkantet. Kan man ændre farven på skægget? Måske lidt lille? Ja, pink. Det ligner sådan en gnome. Gnome hedder det godt nu. Okay, vi skal til at finde noget. Okay, jeg synes, han kan godt få... Skal han bare have det her? Ja, det er pænt, det der. Ja. Så ligner han heller ikke god stof. Okay, skal han have hat på eller noget? Star Wars. Er det ikke bare sådan, at Luke Skywalker? Jo, det er det. Sådan en her. Ej, hvor fint. Nå, okay. Han skal ikke have nogen hat på. Nej, jeg synes ikke, han skal have nogen hat på. Måske de der stjernebriller. Nej, det ser altså, han ligner som pirat. Eller? Nå, jeg tror kun, du var i det ene her. Nå, jeg tror ikke, du. Skal der ikke have briller på? Nej, det synes jeg ikke. Hvem helst? Nej, det synes jeg, vi vælger, når det er, vi har et eller andet tøj på. Ja. Han skal i hvert fald... Jeg ved ikke, jeg skulle ikke huske, hvordan fanden man giver dem det. Kan han ikke bare have det på en arm, måske? Jamen, så er det sådan, du vælger, hvilken en slags. Den der måske bare sådan en overarms... Hvor er den henne, han har på den der? Jeg synes faktisk, den er meget fin, ja. Altså den her. Jamen, den er også fin. Eller skal du have den her? Nej, ikke den. Jeg synes først, den er den er pæn. Ja, det synes jeg også. Eller, jeg ved ikke, om jeg vil sige, den er pæn, men det passer til ham. Så skal han have t-shirts på. Måske It's on US. Ej. Vi kan godt lave sådan to sæt til ham. Så kan du bare have, så giver han bare sådan en. Nå. Ej, jeg synes, han skal have det der til sådan. Ja. Sådan lidt. Hallo, mand. Hallo. Ej, ja, den her. Nej. Okay. Hans stræben. Viden. Jeg tænker, jeg ved det godt, men nørdet hjerne. Den der siger, man vil gerne både teoretisk og praktisk leve. Men det kunne vi godt tage. Hvis han er den? Ja, hvis han skulle være sådan noget. Det er bare lidt sjovt, fordi han er sådan lidt en, altså... Når han ikke er på arbejde, så er han meget sådan en der godt kan lide fest. Så fester han sådan lidt en og elsker piger og sådan ting. Når han er på arbejde, så er han sådan rigtig nerd. Nerd. Okay, egenskab. Han skal være... Geni. Skal være geni? Ja. Okay, jeg irriterer, når han står i bedetøj. Ja. Okay, det ved ikke, hvad skal han mere her? Hvad med... Sylt? Og deres egen del bliver hurtigt. Han kan måske være en snob eller sådan noget. Sådan lidt. Ja, hans mund løber sådan helt. Skal jeg tage det? Ja. Og så til sidst, så skal jeg... Kan man ikke være sådan med kærlighed? Nå, ja. Skal man vælge en for hver? Nej. Og han kan godt købe andre egenskaber, når han ligesom har blevet de der... Du kan tænke på sådan noget romantisk eller... Nå, ja. Eller er der ikke den der god kysser? Nej, god kysser er der ikke. Den kan du købe, når der du... Hvor romantisk? Nå. Det er det første. Åh, undskyld. Så. Nørdet hjerne. Og så får han så lære hurtigt egenskaben. Og geni, snop og romantisk. Det lyder meget godt. Fornavn, hvad skal han hedde? Det er godt, du skriver det. Vi kan lige prøve at se, om der kommer nogle navn frem. Ulrik. Kim. Bo. Ulrik. Kim. Mathias. Bo. Markus. Lasse. Ip. Kan man ikke få sådan nogle engelske navn? Nej. Liv, det kan du selv komme på. Liam. Zane. Tobias. Sane. John. John Snow. Yes. Kai. Kai og Jonas. Nå ja. Hans. Morten. Morten. John. Jamen siger, synes jeg, det er godt. Fint. Det er det? Ja. Så hvad for efternavn skal han have? Skal vi selv komme på det, eller? Tilfældigt. Kofod eller Bransen. Hvis det går. Hemmings.
det der. Bertil Lorentzen. Ja. Okay, så her har vi Mathias Lorentzen. Han, jeg kommer altså op til en lille historie, når det er lavet til mig. No. Han er en ungkarl, som er født sammen. Nej, det gør vi til sidst, når det er, vi har lavet begge to, fordi så har de sådan lidt en, et forhold til. Eller ikke forhold, men de kender hinanden. Okay, så kan man sige, at nu går vi over og laver... Rumvæsen. Ja, det kan han. Det kunne fandme også være sjovt. Yes. Ej, fjern det. Det ligner Nicki Minaj. Ej, hvor er det på? Er hun gravid? Jeg forstår det ikke. Ej. So many options. Hvorfor kan man... Er det med det der... Det er med arbejdsliv, ja. Så kan du komme til... Han kan jo komme til rummet, og så kan han... Ej, det skal vi... Han skal ikke være gravid. Jo, han skal... Nej, han skal få et barn sammen med hende. Altså, han skal få en rumpige som kæreste. Det er vores mission, ikke? Han skal okay. have en hvad hedder sådan et rumvæsen som kæreste. Okay. Ej, hvor er det genialt. Okay. Har du slettet ham? Nå. Nej, ikke. Okay. Okay. Vi tilføjer bare, eller laver bare en ny ting. Nu laver vi pigen. Ah. Hun skal lige hilse. Sådan her. Hun skal bare have et andet ansigt. Det er for... Ah, sød. Sådan der. Ej. Ej, det er fint nok. Bare ligesom så starte ud med, så man sådan kan lide altså, ansigtet. Åh, oh, ja. Der er ligesom, man kan se bedre. Sådan der. Jeg vil gerne have de der laver. Hvorfor sker der ikke noget? Nå, det er kendbenene. Nå, jo. Men jeg tror, de er, hvis du går ind. Gør sådan der. Sådan der. Nej, det er jo ikke sådan nogle. Prøv at tage dem der ved siden af. Sådan nogle løber. Og hun gør sådan... Ja, hun skal være sådan... Bitch. Der er bestemt der. Prøv at lade underlæben til noget. Og hun ser virkelig sur ud. Det skal hun også være. Sådan der, hun er glad. Ej, det behøver ikke være det, du lever. Det er lige meget. Der er bestemt der. De sidder dem der, okay. Nu går vi ind, og så ordner hendes ansigt. Ordner hendes ansigt. Giv hende en facelift. Det er også bare det der, man vil gerne gå ind selv og lave deres ansigt, rigtig. Når du gør det, så ændrer du dig på munden, gør det ikke? Vi lige har givet hende. Gør det? Ja, det gør. Det er lige meget, men... Luk det, der. Hvorfor er det, skal give hende? Ej, det er faktisk pænt. Ved du hvad? Det er meget sød. Man kan også prøve at lave sådan simmer lidt anderledes, så det ikke altid er de samme. For jeg synes, nogle gange ligner de også lidt hinanden. Ej. Ej, ad. Jeg synes det. Hun blev bare helt anderledes. Kom så stille. Sådan der. Ja. Ja. Ej, det er tænder, hun bevæger sig. Nemlig bare sådan ret sindssygt. Okay, og næsen. Den skal være... Den lige næse. Ej, jeg kender hende også sådan noget. Det er creepy. Er det fint nok? Mhm. Okay. Og hun har sådan pæne øjne. Ej, vi glemte ender hans øjenbryn. Det glemmer, det var fint. Hvad er det? Ja, ja. Skal vi lave hendes øjenbryn? Så går den på håret. Men det fyrer du bare trykker. Nå. No. De er dem ved siden af. Jeg vil gerne have sådan nogle store øjenbryn. Så er det. Nej, sgu da ikke de der. De er flot, så flot. Sådan der. Ja. Er det faktisk rigtig flot, dem der? Prøv at gøre dem lys. Nej, prøv at give hende blondt hår, så mørke øjenbryn. Det har alle jo. Ja. Det er faldet lidt mørkere. Sådan der. Altså, det bliver helt gule, gør det ikke? Det er sådan... Prøv at tage de der andre nogen. Hvad for nogen? De andre brune deroppe. Sådan der. Det er simpelthen mærkeligt. Hvor er det så pænt ud. Selv så ah, det kan gøre dash, ja. Det er pænt. Sidste, du fandt? Okay, så gør vi det. Ej, det er lige meget, det er sjovt. Folk kommer sikkert til. Synes, det er grimt. Det er ikke dem, der laver. Jamen, så lav dem lys. Jeg spørger til, de ser sådan, som de eksisterer. Så sådan, mærkeligt. Jeg spørger det pænt. Vi laver bare den der. Ja. Sådan, selv. Jeg ser den ikke gul. Jo, men du kommer ikke. Det er jo kun tæt nej, på, når du ser mig, den sådan der. Nej, det er bare mig, der har gået op og sådan noget. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det kan jeg godt mærke. Okay. Make-up. Nej, altså du. Det kan jeg godt mærke. Okay, vi kan have lige noget makeup på. Der er også kommet sygt mange mærkelige makeup på rundt det der med alien og sådan. Mm. Se, det er mega fedt. Hvad med den der?
Men man kan også gå ind og give en eyeliner på, så kan man bare skippe den her sådan til hverdag. Nej, jeg kender også en, der ligner hende der på en prik. Den er også fint. Jeg kan også lide en ordentlig på en dag. Okay, hvad for en øjenfarve skal man have? Blå. Ej, det er for sådan en kliché-agtig. Brun. Brun øjen. Mihun øjen. Er det grønne øjen? Hvor er det pænt? Brun øjen. Det skal også være rigtig. Hvorfor det er sgu da kliché-agtigt? Nå, prøv at se, hvor pænt det er. Hun er just an ordinary girl. Yes, var det med? Mia, der er jo ingen mennesker i verden, der har sådan nogle øjne der. Nej, men den er bare. Okay. Ej, det er også bare. Jeg vil ikke sige, det er grimt, fordi det er sådan, hvis der er nogen, der har det. Det er kraftigt ulækkert. Sådan der er fint. Ja, det er fint. Det er pænt. Det står godt. Okay. Hvad er for en type af hun? Det ved jeg ikke, om der er sådan en. Ej, kontor. Ja, måske lige. Prøv at vælge brun. Cool. Det er sådan, jeg ligger. Det er sådan, du ligger der. Kender du godt det, når man ligger der, så er man bare sådan, okay, jeg har en sort streg. Det gør jeg ikke, jeg er mere god. Hvad er det, jeg prøver på? Jeg vil ikke blot. Du ved ikke, du går ind i alt. Jeg går ind i alt, ja. Altså ikke sådan, går ind i dom. Jeg ved ikke, om hun skal være sådan en girly girl. Skal hun have lysrød? Kan du gøre den det der? Det er mærkeligt. Sorry? Skal det være, på en blok skal det være? Sådan en koral. Ej, jeg synes, det er fint, det der. Ja. Du behøver også ikke sidde sådan... Nej, jeg ved det godt. Det var meget. Men jeg ved det godt, men det er også okay, men jeg tænker, jeg vil hellere være i gang med at spille. Ja, det vil jeg også gerne, Rikke. Der er seriøst, det tænder hun, Line. Jeg skal nok stoppe med at starte. Det er Rikke, hun har en eller anden veninde, som om måtte ligner hende helt lille, og det kan Rikke kapere. Nej, jeg har ikke en veninde. Nej, men så tror jeg, at mine veninder er bare sådan, at det er dem. Så tror jeg, at mine veninder er dem, de kan ikke se, at det ikke er dem. Er det pænt nok farve til læberne? Ja, yes, det er pænt. Okay. Skal hun have de der øreringe? Nej, de er fandme af mig. Så, går vi så sidder der bare en person, der lige har købt sådan nogle rigtig pæne grønne øreringe. Undskyld, det er bare ikke det. Bare ikke lige... Ej, man gør en transnemme også. Så blev hun lige til Candace fra Phineas og Ferb. Hende der storsøster, når har sådan en... Har hun det? Og sådan en mikrofon, så det er sgu lidt af mig. Så er det bare mig, der... Hvad for en øring skal hun skal have de der små nogle. Hvad nej, dem der. I sølv eller guld? Guld. Nå, jeg synes selv, det kunne være bedre. Det er fint nok. Sådan der. Ja. Okay, ja, i håret forresten, det jeg ved ikke, om vi skal... Nu har jeg bare gået ud fra det der hår. Det har jeg også. Okay, der er den der til. Det minder rigtig meget om ham, det var sådan lidt, som jeg kiggede på. Tvillinger? Ja. Det kunne man godt gøre for søster. Nej. Nej. Det er lige der også, når vi har sådan haft knold i for lang tid. Så går det sådan ud over hovedet. Dengang vi havde langt over. Det var virkelig nogen. Det var koster. Så. Fuck, man er bare gravid og tyk og... Ej, okay. Hun har en smuk krop. Det er, ej, det er faktisk nej, sødt. Fordi det har hende, vi spiller på off, eller hende, jeg spiller på, når jeg Nielsen. Ej, hun er virkelig pæn. Det er det virkelig. Ach, det gider ikke, det er ikke så kedeligt, når hun er. Hvad med det der? Ej, hun har godt nok fået smak ud af det ser virkelig grimt ud. Det er bare som om, at hun... Sådan der, du. Ej, gider hun stå stille? Ej, det er ikke for noget. Ej, for sent, Arne, det er ikke ud. Ej, det ser virkelig mærkeligt. Okay. Ej, det var helt forkert. Ej, det er helt sådan anatomisk, hvad hedder det? Anatomisk ukorrekt. Fjern det. Kill it. Hun ser virkelig sørgelig ud, altså sådan. De der bryster. Jamen, det ved jeg godt, nu fokuserer vi lige på ansigtet. Okay. Vil hun så også... Håret, hun får også et stort ansigt, fordi hun... undskyld. Nej, men vi ikke i gang med håret. Jo, men det er fordi, jeg vil lige gøre hende sådan hun lidt... Så mange har det sådan. Ej, er der mange, der har sådan 500 liters hængepatter? Nå, og så ikke... bryster du griner i tiden. Ja, det er så bare sjovt, du var sådan helt tynd og så. Pose. Altså, vi er hendes hoved ikke mega stort lige nu? Det er fordi, hun har den bare for sig. Åh, jeg kan ikke blive ved med at trykke, og det er jo kvær frem og tilbage. Okay. Det der synes jeg er fedt. Så er hun lidt edgy. Jamen det kan jeg... Jeg ved det ikke lige. Nå, hun kan også
tage afro. Det er... Ej, det er faktisk cute nok, det der. Men det er bare sådan virkelig wushy. Hvor der står stramme ind til hæsten. Ej, det der hår, det er bare alt for voluminous. Ja, det er fordi mig rigtig lige sådan har været til... Ej, det er faktisk pænt. Nej, det er ikke. Det er det, men det er det ikke. Det er bare sådan grimt, det er sådan... Det er bare sådan flager. Det her er det mest falske tegnefilmshår, jeg nogensinde har set. Det er bare sådan noget zid. Wow. Jeg har set, der har brugt volume shampoo. Det er også flot, det der har. Ja, det er hår. Ja, det er hår. Den er mega pæn til sådan en bryllup. Det minder mig om... Ej, hvor sjovt. Ja. En eller anden Malfoy. Det minder mig om en eller anden. Det er mega pænt, det her, så får hun sådan noget... Nør. Nå. Hvis hun har det her, så får hun sådan noget lidt af i. Ej, hvor sjovt. Det er faktisk mega pænt, det der var. Ej. Eller sådan en kram. Hvad skal hun have? Sådan noget lidt mørkt, lidt hår. Jeg synes bare, hun skal være sådan en girl. Jeg synes, det skulle være sådan lidt edgy. Sådan noget der. Sådan der? Ja. Okay, så tager vi det hår. Hvordan? Jeg skulle løsne noget sådan. Det er okay. Rikken er lidt for kølet, så man lige bare lige sådan løfter et begynd. Jeg nyser også lidt. jeg synes lige, vi skal gøre hendes krop lidt, bare lige sådan... Det tager mig lidt, vi gør sådan så til. Eller, nej, ikke altså... Men det er bare... Det ser ikke pænt ud. Ej, det ser virkelig... Det ser bare forkert ud. Alvin ser forkert ud lige nu. Og så hendes underbukser er så langt nede. Jeg ved ikke, hvorfor den er så meget ud, den er. Hun er virkelig sørgelig. Hun er virkelig. De der bryster, de har den der BH kan knap holde sig op. Det mærkelige er, at hun er tyk nu i går, men hendes bryster... Åh, det giver ingen mening. Ej, det er faktisk pænt. Jeg synes, små bryster er flot. Sådan der. Men større. Altså, små bryster. Nej, men når man har mulighed... Hæng, prøv at køre mig til dem opad. Ej, det er jo... Det er umuligt. Der er noget, der hedder tyndt klokke. Det er ikke sådan rimelig... Passende at hænge. Jo. Sådan der. Sådan der? Ej, undskyld. Gør der ikke noget, som har sådan lidt... Kan du så ikke tage hende sådan hoftet lidt ind, for hun... Ej, sådan der, kan man ændre på det der? Wow, hun blev lige sådan en Kim Kardashian. Sådan der, ja. Altså, man har lov til at drømme, ved du. Booty, little. Hendes butt crack, den er lige oppe og peak, lille smule. Det er sådan lige... Hendes butt cheeks, det er helt har lige sådan en lille hjerte. Eller for mig, der skal sige. Okay, nu bliver hun i hvert fald lidt mere sådan... Sådan en, stereotype, ved jeg sådan. Vi har ikke noget imod tynde eller større kvinder, altså. Vi laver bare sjov. Vi er sgu heller ikke perfekte noget. Nej, bare sådan folk ikke tror, at vi sådan har fordomme eller noget, altså. Det er bare et spil. Helvede, ingen er perfekte. Det her det er bare sjovt, at man kan drive. Kan vi gerne have sidste halsket af? Hvad får den af? Det, jeg synes, jeg kan godt lide som sviger, men jeg synes nogle gange, at man roder rundt i det her. Ja. Fordi at der ikke er sådan noget tøj, så trykker man der. Det er sådan, man skal trykke på dem for det. Ja. Det er ikke noget, man får det ikke sgu ikke serveret. Altså tanken bag det er egentlig smart nok, men jeg tror sådan i praksis, der bliver det sådan lidt forvirrende. Ja, man skal i hvert fald vente sig til det. Okay. Nu er vi gået ned til tøjet. Og vi starter med at give noget værnest. Yes. Der er kommet noget mega pænt. Den er pæn, den der. Det er helt, prøv at se, det her det er mega pænt. Jeg kan godt lide den. Den er? Ja. Det er sådan en lille eller sådan noget. Hun er sådan lidt. Den der kan jeg godt lide, den er virkelig pæn til. Og så den er også virkelig pæn. Den er virkelig pæn. Ikke lige begge to. Du vil det. Jeg kan godt lide den, med det sådan koral. Inden, så... Koral. Der findes sgu da også sorte koraller. Nej, koral, altså sådan i... Jeg ved ikke, du ved bare den der den der koralfarve, altså. Nej, jeg ved godt, hvad du mener, du var bare for sjov. Der er også kommet nogle mega søde shorts til. Er det ikke tælt, men altså... Hvad er det her ikke? Hvor er de henne? Er det de stribede? Det er dem her. Ej, hvor fine. Ja, er de fede? Cute. Der er også... Ej, den er faktisk rigtig sød, den her gør. Er det den nede der? Hvad? Hvad sker der? Undskyld venner, det er bare, jeg tror det er min mus, eller jeg tror det er Sims, der er et eller andet med, det er virkelig mærkeligt. Jeg ved ikke, hvilke bukser hun skal på. Skal hun bare, ej, de er så flotte her. Ej, den er så sød, den prikker ned, det er lidt bedre. Prøv at tage den. Jeg tænker bare, shortspadet passer bedre, så den er gønne. Jo, du vil jo. Hvor er de henne? Prøv de der, der er stribet. De er bare lidt for korte. Nu sker de pæne. Prøv at tage dem i sort. Hvad for en farve skal den være i?
Hvid? Måske sort og hvid. Ej, den er pænt rød. Fandt rød? Ja, må jeg lige gøre sådan noget. Ja. Der er også forskellige andre farver, der lige vil sige forskellige andre farver. Hvad med sådan en tanktop? Er det ikke altid sommer? Det ved jeg ikke, det var sådan en normalt. Er det den her? Der er jo ikke regn eller sådan noget. Den er også flot, den der. Ja, den sidder bare sådan lidt på maven, en lille han gravid over i højre. Men sådan er det med Sims tøj, det er altså sådan, ja, det er sådan, at det er ret deformet. Den anden passer faktisk bedre. Det synes jeg også. Bukser. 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 Er det ikke fra en eller anden film? Bukser. Nå, er det fra den der Garfield? Ja. Den der bukser. Bukser. Hvad er bare sorte bukser eller sådan noget. Det er svært at finde sådan nogle. Der er sort. Du kan vælge det sorte. Jamen, jeg synes bare, det ligner sådan en joggingbuk. Hvad gør det? Det ved jeg ikke. De sorte. Det er fint. De så grimme? Er de grimme? Jo. Hvis du synes, han skal ikke have sådan noget der. Sæt og snakke med mig. Hvem er de der shorts? De her? Ja. Ej. Oh my god. Det var en joke. Gør den, dem er god. De er fint. Jeg synes bare, det skal være det sort. Sorte. Sko. Okay, og så tror jeg, vi så sådan har nogle sokker på, hvis de skal være rigtig gode. Det var sådan nogle fine skoene på. Jamen, hvad med de sorte siden af de røde? Dem her. Yes, det synes jeg er pænt. Så tager vi dem. Skal vi lave et tidssæt til? Vi kan ikke få sådan fuld. Ja. Det synes jeg, den er jo. Ej. Så grimt virkelig. Hip hop. Hvad er det? Ej, okay, jeg tænkte lige, at han var nøgen der. Ej, det er mærkeligt, bare sådan, så han bare lige, ej, det er mærkeligt. Hvorfor er der sådan et hul der? Det er kobberagtigt, er det ikke? Der er lige hul til numsen. Det er mærkeligt, at det er sådan med i, altså startpakken. Se, det er sådan en sådan lomme butik. Wow, cute. Det er sådan en, hvad hedder sådan noget? Detektiv. Det. Jeg ved sgu ikke lige, hvad vi skal klumpe på. Ah! Lå han nøgen. Ej, han har bare... Den er altså rigtig. Sådan en drenge. Lille babykrop. Nå jo, kroppen! Jeg ved slet ikke, hvad det gør. Noget ved. Fuld op af det hele. Oh my god. Jeg troede, det var sådan. Hold, det er grimt. Ja, det er for meget. Jeg synes virkelig, det er pænt, at drenge er sådan overmuskuløse. Nej. Hans stemme, det var sådan. Hans skulder blev bare lige sådan 2 meter. Den kan du også gå bredere. Fjern det. Nej, det var fuld. Han går forbi for sig. Sådan der måske. Ja. Jeg synes nemt, man kan komme til at få det til at se sådan helt mærkeligt ud i Sims. Hvad med den der måske? Den der trøje? Nå, men jeg tænker sådan tøjet, eller hvad hedder det, krop, er det fint nok? Ja, ja, det er så fint ud. Bare en anden farve. Han er meget fuld. Ej, han har virkelig mærkelig skulder. Du skal også bare være sådan helt ind til. En tak med ud. Der. Ja. Ej, der er virkelig noget fint tøj til drengene, for det er der til pænt. Ej, den her. Nej. Jeg synes, vi tager den der. Ja. Og så de samme bukser, ja. Synes jeg. En black. Sådan der. En sko. Og... der kommer måske til sådan nogle... Så sko. Om de røde der. Jeg tror, er det ikke sådan lidt for... Eller sådan nogle støvler, det er populært. Der er sådan noget der. Ja. Ellers så sådan noget som det her måske, jo rød. Eller er det sådan lidt for... Det er sådan lidt for... Det er også Converse. Det er Converse. Ej, det er bare... De der støvler. Ja, Johan Baum. Bare den. Prøv at tage den af sandfarvet. Ej, det er mærkeligt, den har bare taget. Fint. Han ser sådan lidt nature-agtig sådan. Det er som om han er god en søn. Ej, det er faktisk pænt, det der. Det er og forresten, det ved du ikke, men man kan kun have udvalgt et sæt. Nej, det de har bare ikke ændret det i lang tid. Nå. Elever, der kan faktisk godt være det her. Nu har det, hvor der er kommet noget arbejdstid, tror jeg. Ellers er det faktisk det samme. Så går de ind sådan en gang om året, tror jeg, eller sådan noget. Og så går de ind og laver sådan nogle udvalgte sæt, som er sådan hurtigt. Jeg kan godt lide det der tøj. Sådan. Det her. Jeg kan godt lide bluesen, men jeg kan ikke lide farven til lige. Ej, jeg synes, pink er fint. Jo, og så sort det skal ikke være de bukser. Nej, så sort. Prøv at gøre dem sort. Fordi det er sådan nogle... Det skal være kortet, det er så sejt. Synes du virkelig det? Jamen, han ligner sådan en hipster, ikke det? Ej, ser det ikke noller ud?
Noller. Noller. Ej, det er så dumt, det gør det ikke det? Du vil også sætte blusen, så tager jeg den. Tager jeg blusen. Er det fint, ikke? Jo, det er okay. Okay, så tager du... Sorte sko. Skal det bare være de her spidse sko, vi har lige på foran? Yes. Og har vi glemt at give ham noget... halskæde, eller hvad skal han have det? Nej, det synes jeg ikke. Sikker? Ja. Kan han have det ikke den der? Nej. Ej, sikker. Det ligger bare sådan. Ej, jeg synes faktisk, det er pænt i forhold til Sims 3. Ja, yeah, det er fint. Det er helt meget... svæver kun centimeter fra hans krop. Okay. Men i Sims 3, det var sådan, så der med sådan malet ind på huden. Ja, det var sådan, ja. Okay. Men det kan man jo også få, så måske var det rimelig nice. Ja, det var derfor. Okay, det her er sportstøj. Jeg tænker, han måske... Jeg ved ikke, om han sådan... Stræben skal være sport, men han skal nok have et eller andet... Et her, der skal være sportstøj. Jo. Men der er sådan, han skal være rimelig klog i det. Ja. Så han skal være det der forsker, ja. Videnskabsmand. Okay, sportstøj, skal det ikke bare være den, han er på? Jo, det er fint. Det er eller også den, han jo, men jeg plejer ikke rigtig at gå så meget op i det der, fordi... Nej. Så meget sammen med heller. Så tager vi lige nogle bukser, vi tager bare den her i mørkeblå, og så tager vi den her i... Nej, det er det der. Jeg vil have det der. Blå, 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 blå. Ja. Jeg vil have. Vil du skal have musen nu? Nej. Ja, så vil jeg gøre det, når vi skal... Ej, det gider jeg ikke, for det tager for lang tid, så kommer jeg til... Okay, sko, eller hvad hedder det, nattøj, der skal han have... Du må ikke grine ham igen. Ej, det gør jeg. Jo. Det synes jeg godt. Kan du huske, de var også i Sims 3? Ej, der er sådan en... Ild. Ja, når det var bagpå. Ej, hvor griner han. Den skal han have. Han er sådan lidt... Han er lidt feminin. På en god måde. Hvis man kan sige det. På en god måde. Sådan der. Skal han ikke bare... Jo. Bare tage det? Det er festtøjet. Ej, det er den samme bluse på. Det er ikke godt. Bosseren kan han godt beholde på. Kan han godt det? Jo, men skal han ikke nogen trøje på til fest? Jo, men det vil jeg bare lige sådan... Nå, okay. Har vi ikke vel fest? Har vi vel formet? Formelt? Formet? Formet, det er når for eksempel de skal til bryllup. Hvad med det der? Ej, det er for kedeligt. Måske den der med sådan en blazer. Den der var op til business. Helt hvid rød. Pink. Er det sådan en mærkelig rød? Vi ser om der er noget. Hvad med den der? Den er de ser kære. Så tykke ud, dem her virkelig. Ej, den er faktisk rigtig fin. Bare en anden farve. I rød? Ja. Ej, den er faktisk rigtig. Den har slet ikke nogen af de her ting, jeg har slet ikke lagt mærke til. Jeg tror, fordi de ikke laver så tit mænd. Ja. Jeg går bare lige en ændre dem, når jeg får dem sådan. Ej, den er også flot. Ej, vi tager den anden. Yes. Den der så. Okay, og så til sidst badetøj. Han har problemer med at vise sin krop. Ja, det har han vist. Skal vi ikke bare give ham bare overkrop? Jo, det var da være mærkeligt, at jeg ikke havde det. Ej, det skal være sådan til beatles. Ej, det er fint det der. Den der. Så, nu har vi forladet ham, og så skal vi faktisk bare lige over... Nej, det går til sidst. Stræben, hvor vi skal lige... hans stemme. Den første. Ja. Hvordan skal han gå? Frisk gangart. Snoppet gangart. Attitude gangart. Ej, det synes jeg er feminin. Det kunne man ikke grine om, det er en hård gangart. Faldet. Dogen. Eller... Det er så også pænt. Den er rundt. Eller sort. Sort. Så matcher den der. Den er ikke sort. Den der har sådan lidt sådan mørke toner. Det synes jeg, den har været bedre til. Fint. Hvad vil du gerne have sort? Så tager vi den. Ja. Ej, den anden var pænere. Den anden var pænere. Ja, jeg ved ikke, hvad mode er. Det gør du da. Okay, så tager vi bukser på. Jeg vil have støvler. Jeg vil have cowboy støvler. Det passer ikke til det der. Ej, de der er pæne. Det passer bare til det her. Du bliver lige for gerne i ej, det den stemmer. Ja, det er faktisk det her. Ej, jeg synes, de der ved siden af, der er sådan støvlette, som gamle mennesker kalder det. Ej, det er ja, det rigtigt. Er de ikke mega cute? Ja, de er mega cute. Am I right? Am I right? Oh, am I right? Hun er sådan rigtig light and fluffy and... Hun er fluffy. Jeg kan faktisk godt lide store nogle af dem større. Bare ikke sådan, det passer bare ikke sammen, altså. Jo, Mia. Man bliver nødt til at enten lave hende sådan. Jamen, så laver hun numse lidt større.
donkedonk. Og så også hendes, altså... neden for knæene, hvad hedder det? Lægen. Ja, lægen, fordi hun skal ligesom også have noget, der kan støtte. Sådan der. Ja. Jeg skal gøre hendes arm lidt større. Jeg kan godt lide det. I like it. I like it. I like it. Okay, stop. Skåne. Det er dem der. Er det ikke fint? Jo, fint. Videre. Skal hun have endnu et op? Vil vi give hende en kjole? Ej, den er pæn, den der. Jeg havde også sige den der, fordi de ved jo ikke. Nej, den med det tyrkiset, den er rigtig for. Den kan jeg godt lide. Skal vi så ikke tage den i... Ej, den er altså ikke... Fint, det skal være til sådan noget fest, synes jeg. Ja. Måske bare sådan en simple dress. Sådan den der ved siden af den, du lige har valgt. Den er cute, den der. Ja. Den er også den der med sådan... Den er? Ja. Bare sådan lidt mere. Jeg kan bare lide shortsene, jeg synes godt nok, det er... Hvor fanden var den henne, den der... Der. Hvad for farve skal den være i? Hvid. Den er? Ja. Ej, den er rigtig sød. Og så skoene, skal det være sådan nogle... Højhælede. Største højhælede sko. Måske de hvide der. Den der? Ja. Det kan man se. Jo. Og så kan hun have en handske på, synes jeg. Nå, det synes du. Ja, det synes jeg bare. Den der, du lige havde musen på. Ej, hun er virkelig yndt det der. Det her er sådan lidt mere... Ej, de er faktisk begge så meget. Hun er bare... girly girl. And fluffy, var lige ved at sige. Ej. Ej, okay, ej. Det er ikke godt det der. Det er bare sådan noget, man siger. Ouch. Kikset. Det der, det er bare endnu mere ikke. Har lige af her. Okay, det er formål. Så det er det her, hun skal have den der på. Det kan jeg ikke. Ej, helt ned. Det vil have den. Jeg vil have den. Der var sådan en koral fra kjole lang ind. Helt ned. Den der, ja. Det er sådan en rødpil. Ej, vi kan bare tage den første side. Bare i sådan en anden farve, så brun eller sådan noget. Ej. Mener du ikke? Det var en joke. I blå? Ej, det er hun sikkert. Ej, hun ligner sådan en baby. Den er mega fed. Wow, så. Bum, tuk, bum, bum. Hvad med den nede? Nå. Du ruller bare frem og tilbage. Ja, jeg er nødt til at se. Hvad for en? Den er sød, den der. Men den er ikke så formal. Hvad med? Jeg skal flere den... Du gør det langsomt. Okay. Ruller du op eller noget? Jeg kan op. Du skal se, den gør. Nå, okay. Men der var en længere nede. Hvilken farve er den? Den er sådan lyserød, tror jeg. Jeg tror, du kom til den der. Altså, hun... Jeg har aldrig givet dem sådan nogle kæmpe kjoler. Sådan. Men det er du godt med. Ja, hun er girly girl. I'm a girly girl. Og også mega flot, den her. Den er sådan lidt havfru-agtig. Den er gennem den her farve. Jeg ved ikke, altså, er den der? Der er guld. Wow. Altså, vi giver hende en kjole. Jo. Så vi bare giver sådan nogle... Jogging-sko. Kæmpe sko på, man kan ikke se den. Guldsko. Hun er bare sådan... Ej, skal hun så ikke også have noget andet hår? Skal hun have guldhår? Den der... Ej, okay. Ej, okay. Ej, okay. Er den der også? Ja. Eller den sådan for... Så skal hun vel også have et eller andet makeup på, som er guld. Men skal hun have det der hår? Ja. Eller det her? Det der. Nej. Ej, det her gør. Hvad synes du, Rikke? Dem begge to. Der er hun en sidecut, der har hun en sidecut. Det bare, giver bare ikke mening, at hun sådan normalt har kort hår. Jo, hun henter lige sin razor, så... Altså. Hun tager bare extensions. Det er bare extensions. Okay. Nu skal jeg make-up på. Hvad skal hun have den her på, synes jeg? Hvad skal hun have det sort? Ej, hendes øjne bliver godt nok små. Har det altid været så små? Ej, det er faktisk pænt, det der. Har det altid været så små, hendes øjne? Ja. Det er pænt, det der. Fint. Ja. Videre. Slap af, hvis du vil give den. Kom, du kan ikke tage det med, gør jeg faktisk. Er det ikke pænt? Eller er det? Nej, okay. Det er bare sådan en sort tusch. Det var pænt det første, du valgte. Det her? Ja. Men det er bare, der skal lidt mere eyeliner på, når der er hun sådan... Okay. Den der. Og så skal hun have... Er det en grim kjole, vi har valgt? Eller er det en grim kjole? Den er måske lidt mærkelig. Måske skal vi vælge en anden kjole. Hun fortjener ikke det. Nej, men de har da ikke lige sådan... Prøv at tænke, hvis hun bliver inviteret til sådan en fødselsdag eller sådan noget. Ja, så tager hun sgu da ikke bare sit form. Nej, men så. Du kan jo vælge, hvilket slags tøj det skal være. Ja, jeg kan vælge.
Nej, men prøv at tænke, hvis der er en, der inviterer dig, og så kommer du bare i sådan største glitterkjole, sådan, here I am. Here I am, bitch. Hvad med den der røde en? Han er bare ikke, det er ikke en pæn rød, det er sådan en orange. Selvfølgelig er der. Den er også lavet den her bare. Ja. Den er sådan lidt kedelig. Ja. Det er sådan her. Det er hårdt lang. Ja, det tager så lidt lang tid, venner, at lave sådan en her. Sådan, hvor man lige laver serverne først. Ja. Yeah. Jeg håber, også... I nyder alligevel, at vi sidder sådan bare... Jeg ved ikke, nogen gange glemmer mig lidt, man lige optager, så... Så sidder vi bare og siger nogle mærkelige ting. Den kan jeg godt lide, den der. Super. Sort, siger jeg. Og så røde stiletter eller sådan noget. Ej, den er grim. Kan du ikke tage en kjole, der bare helt sort? Og så finde nogle fede sko eller sådan noget til? Altså, der den... Nej, så skal vi tage den her. Okay, det ligner sådan en stor plastikbål, som lige har hoppet i. Den er godt nok kort. Den der. Den her. Men der er det sådan sammen med nogle andre farver. Ja. Nej, det accepterer jeg ikke. Ej, hvor den fed, den er gjort. Nej, den er ikke. Ser du den? Det er da semi. Hvad fanden er overskillet med det her? Nå, der er forskellige farver. Skifte farver. Ja, men altså den der er jo to farver. Hvad skal vi vælge? Prøv at tage den der. Og så nogle pæne. Den er bare ikke en, hun er en ung voksen. Hun skal have fest og farver, Rikke. Så tag en, der er fucking... Hun er pige, hun skal have den der på. Fint. Er ikke flot? Kan du ikke lige så godt bare gøre hendes hår lidt rødt også? Ja, I skal gøre det. Det er faktisk vildt, jeg kan bare give hende sådan, du ved, den farve, som nej. Normalt hverdag. Okay, sko. Der skal hun have. Hun skal bare have sådan en lyserød hår. Kun når hun træner. Der har hun lige sit hår. Det er godt, det er farvehår, ja. Ej. Så har vi de her sorte sko. Ikke for det? Jo. Okay. Vi skulle lige give hende noget lappestift på. Noget lappestift? Noget lappestift. Igen, den er på. Cute. Cute as a button. Every single one of you. Okay. Sport. Det er fint, det der. Hun har det. Det er faktisk fint, okay. Ej, det kan jeg ikke lige meget. Hun skal lige have... Kan du ikke bare få sådan den her på? Ej, hvor cute. Sådan rigtig. Sådan der. Lysrød igen. Ja, hun er meget sådan en lyserød pige. Skal vi lige have de her... Lyserød sko. Sådan der.